sad og øvede med ham i akkorderne til den her meget svære sang, der kommer nu. Og det var selvfølgelig, ja, jeg var starstruck og jeg rystede som Esbeløv. Men vi kom igennem det, og sangen, som vi spillede, det er den, der kommer her, og den er også selvfølgelig en sang på Grundstof-pladen. Det lyder sådan her. Wife and kids and bowling on decks. I went out for a ride and I never went back. Like a river that don't know where it's from, I took the wrong turn and